Men jeg prøver at... jeg ændrer lige mit billede, så kan jeg jo se. Bare lige hurtigt. Skift. Gør det Du kan så. også bare sætte video til. Åh, det gider jeg ikke til. Kist. Ja, der. Jeg skal lige have dem begge to på ud også. For helvede, mand. Den der kan jeg bruge æblet. Okay, jeg sætter bare video til. Det er meget nemmere. Jeg kryds. De kan ikke se mig, vel, så... Det ved jeg ikke. Ja, hej. Ja. Nå ja, ham kan man godt få, det kan jeg lige huske. Star player. Ja, det er star player. Star player. Jeg sagde det jo. Ja, og det er så Benner, vi havde deroppe, hvis I kunne se ham, folkes. Folkens. For helvede, men jeg sidder i undertrøje. Ja, okay. Jeg bliver sixpack jo også, man. Ja, det har du også helt vildt meget. Det har jeg seriøst. Nej, det jeg ved. Nej. Nej, jeg gider da ikke ved med taber, så. Nej, lov bare gas. Jeg ved, jeg vinder. Jeg gider bare ikke. Hvis jeg strammer, så har jeg fandme mavemuskler. Ja, mavemuskler. Du er ikke sixpack. Ja, jeg er stærkere end dig. Nej, hej. Jo, jeg kan fucking godt få dig nu. Du er ikke stærkere end mig. Oh. Nej. Oh. Lad mig se, nej. 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. Oh shit. Okay. Se oh, jer. Oh shit. Skriv Benner, hvis I synes, jeg, hvis I tror, jeg er stærkt, eller skriv Ralle, hvis I tror, Rasmus er stærkest. Var det ikke sådan, så ved I det. Og så har man også lige Niklas Bent og en limited edition landshold, ikke også? Ja, landshold. Nordic Edition. Og lige en Christian Eriksen starplayer fra Ajax. Ja, okay. Vildt. Og Xavi starplayer. Eddermame, jeg har taget lang tid at lave det her. Walcott i fans favorit. En Hazard i limited edition. Benner, kan du ikke lade være med at snakke om fodboldkort? Du sidder og spiller. Ja, jeg sidder og kigger på fodboldkort, når du er færdig. Så kan du kigge inde i dem, i stedet for at sige det højt. Nej, det kan jeg faktisk ikke. Men kæft, jeg har mange vilde kort. Ikke vildere end mig. Fordi P, han er dem, der har de bedste kort fra klassen. Ja, det kan godt være, at han har de bedste kort fra klassen, men ikke, du har ikke bedre end mig. Ved du det ikke? Jo. Nej, fordi jeg har fået nye kort. Aha, simpelthen det, simpelthen det. Lad nu være med at lyde som en vandmand fra middelalderen, så siger man det, siger man det. Jeg lyder da bare ligesom for skuespillet. Hallo, kom nu med nogle ting. Hvem fanden siger, siger man det, siger man det. Det gør konkylie. Han siger, man det? Ja, det siger han, siger man det. Ja, men han siger det ikke to gange. Og siger man det, siger man det. Men det er da godt, at I kom på bedre tanker. Nu kan man også lade stykker, men vi skal spille det på mandag. Nej, Benner, vi har spillet det. Det var et skolefest. Jamen, vi skal spille det på... Jeg spiller hele stykket på YouTube, sådan, så du kan se det på YouTube i går. Ja, okay. Du har altså ikke nogen replikker, Benner. Hvad? Du har altså ikke nogen replikker, okay. Nej, jeg var slut før, mand. Og det skulle også sjovt. Nej. Man har jo VIP-plads. Ja, helt nede foran. Ja, ja. Ja, Rejle, jeg gider heller ikke... Være op på en scene, der faktisk bare lave ud af bord og tæpper. Det gider jeg fandme ikke. Bord og tæpper? Arh, det vil jeg nu ikke lige helt sige, der. Jo, det er det faktisk, Rally. Det vil jeg ikke sige. Hvad er det så? Ja. Det kan du ikke lige svare på. Det er bare fordi, jeg ikke gider svare på det. Ja, så siger vi det. Ja, dejligt. Jeg vandt. Ja, det er det. Det var bare fordi, han gik ud. Hvad? Jeg har det helt dårligt, at jeg har spist det der ketchup der. Jeg skulle jo bare lade være med at spise det. Altså, det var det der chili ketchup der, der gjorde det helt værre. Ja, jeg går ud og snupper en soda, men jeg kommer lige om lidt. Ja. Så er jeg så her helt alene.
Palle alene i verden. Den er god, den her. Så er det bare kun mig, der sidder her tilbage. Jeg skal lige se, hvor hurtigt jeg kan trykke på den der. Robin. Okay, vildt. Robin, du skal da ikke spawne vores chat, du. Syge hurtigt. Hurtigt. Det er nemlig en yndlingsbane. Okay, lad os se her. F8. Og det er den blev ikke noget. Sådan. Hold over munden til en ejers ud. Nej, kan du høre det her? Ja. Lyden er forfriskende, Solomon. Åh, hvor længe der gider komme ind? Har man også lige en lækker rol i os? Hvad? Er der to også lige en lækker rol? Jeg viser lige server IP'en. Okay, her folkens. mc.cowcraft.net. Det er den server, jeg spiller på mega meget. Så jeg synes, jeg kan lige sige, at jeg viser Rasmus, men jeg synes, den er blevet røvkedelig. MC Conquer Games er kedelig. Ja, og så er det den måde, at jeg har glemt min adgangskode til Minecraft. Ja. Jeg har ikke glemt den. Jeg skriver hele tiden det rigtigt, men den lyder mig ikke godkendt. Når over Rasmus, så vil den gerne. Sjovt. Det er en spastisk computer, jeg har. Hvor gammel? Ghostcraft. Man siger det her, jeg prøvede at være lidt sjovt. Hvad fanden er det? Det er det, vi har spillet før, venner. Hvad? Det der med de der syge hoved zombier. Hvor er det? Det er jo ikke. Er lidt svært at høre det. Skal jeg have så kommer der. Nå, okay, jeg har den hvad skal jeg spille? Det ved jeg ikke. Optager vi stadigvæk? Ja. Jeg er lige bare ude og bruge noget nyt, når vi har brugt både til TV. Men spiller Skype på det, så kan vi igen Skype sammen også. Spiller bare det ud. Mm-hmm. Det er ikke til at starte det op. Nej, jeg er fast med videoen. Kan du så være sammen? Åh, det ved jeg ikke helt. Hvad? Ja, jeg tænker ikke.
Hvad går det her ud på?